Stanzomatic er en moderne produktionsvirksomhed, underleverandør, som leverer metalemner til mange forskellige brancher, medicinalbranchen, automobilbranchen, elektronikbranchen og consumermarkedet også er en ny branche, vi lige kommer til at levere til. Det vi har dygtiggjort i det er tæt samarbejde med kunden i udviklingsfasen, hvor vi kan tilbyde vores know-how inden for metalemner, og vi kan tilbyde prototyper, som passer 100% på mål efter tegningen. Og det er meget værd i udviklingsfasen, at du kan hurtigt levere nogle gode, præcise prototyper, så kunden han kan afprøve hans produkt. Når man kommer ind som kunde hos os, så det første det er, at selvfølgelig vi får nogle idéer fra kunden af, nogle tegninger. Typisk er det 3D-tegninger. Og dem kigger vi så på og laver et tilbud til kunden, hvordan vi kunne tænke os at fremstille det her produkt.